Hvad laver I her i dag? Vi er ude for at prøve nogle ting, og vi skal også til kamp med FCK mod OB. Vi skal ind og se kampen. Okay, hvem skal spille? FCK mod OB. Glæder du dig til det? Hvad synes du om arrangementet? Det er ret fedt. Hvorfor? Fordi at der er så mange ting, og det er så sjovt. Hvordan var det at træne med en FCK-træner? Jeg synes, det var rigtig fedt, at de trænede ind til at blive bedre til fodbold. Lærte du noget? Ja, jeg er blevet bedre til at lave sådan nogle driblinger. Hvilke aktiviteter har du prøvet indtil videre? Et sted, hvor man spiller bordfodbold, og så fodbolden og håndbold og sådan lidt af hvert. Kan man spille bordfodbold herude? Ja, men det er for det meste bare, når man er som brik. Er der nogle af de ting, som du har været rundt og kigge på, som du synes, der ser rigtig, rigtig sjov ud? Det er mega bordfodbold. Og hvad går det ud på? Det går ud på, at du holder i sådan en snor. Wow. Og så kan man færre to på en. Og så er der sådan en bold, og så det der mål. Så kan man score, at man spiller til tre. Er der nogle andre ting, I skal ud og prøve nu her? Ja, vi overvejer at prøve at spille fodboldgolf og noget andet. Så vi prøver bare at se, hvad det er, og så hvis vi gider prøve, så gør vi det. Jeg kan se, du har fået nogle autografer på trøjen også. Hvad har du fået på? Jeg er også bare for de fire spillere, der er deroppe. Og hvem er din yndlingsspiller fra FC København? Det er Cornelius. Hvorfor? Fordi ham har jeg på min trøje. Hvem er din yndlingsspiller? Også Cornelius. Og så skal du ind og se fodbold. Hvordan bliver det? Det bliver det sjovt. Er det første gang, du er ind og se fodbold? Nej. Jeg har været her masser af gange. Er det første gang, I er ind og se fodbold? Ja, for mig. Jeg ved, ja. Nej, for mig. Jeg har Du har simpelthen været ind og se fodbold før? Det er jo mod OB. Hvordan tror I, kampen kommer til at gå? Ja, jeg tror nok, at FCK vinder. Det håber jeg også. Kampen sparkes i gang af Unibet.